Et af de spørgsmål, jeg meget ofte bliver stillet øh, af andre folk, det er, hvorfor er min computer så langsom? Min PC er utrolig langsom. Og det er selvfølgelig også meget frustrerende at opleve, at ens computer pludselig begynder at opføre sig meget langsomt, og ikke så hurtigt, som man ellers er vant til. Der kan være mange årsager til, at ens computer er langsom. Men en af hovedårsagerne til, at computere bliver langsomme, det er, at der er rigtig mange filer, som ligger og optager en masse plads på din computer. Og tit og ofte så er de filer fuldstændig unødvendige, og de kan sådan set renses ud forholdsvis nemt. Og en af de måder, man kan gøre det på, det er ved at benytte sig af et gratis program. Det hedder CCleaner, og det er lavet af et firma, der hedder Piriform. Og jeg vil vise her, hvordan at man ret hurtigt og simpelt kan benytte CCleaner til at få renset ud i de filer, som kan være med til at gøre din computer langsom. Jeg vil starte med her i min browser, og hvis ikke din browser ser ud som min gør her, så vil det sandsynligvis være fordi, at du benytter en anden browser, end jeg gør. Jeg benytter Chrome browser, det er Googles egen browser, og det er der flere forskellige grunde til. Og det er ikke noget, du nødvendigvis behøver at hænge dig i, men det er altså den, jeg benytter. Jeg vil gå herop i adressefeltet, adresselinjen, og der vil jeg simpelthen bare skrive CCleaner. Og ja, det gælder jo sådan set ved alle søgninger. Man skal være opmærksom på, at der kan være ting på din computer. Der kan være små programmer, der gør, at din browser den ikke opfører sig på den måde, som den er tænkt som. Det vil sige, at du kan have hentet nogle programmer ned, som har gjort, at de søgeresultater, der er på Google, de er anderledes, end de ellers ville være, hvis du ikke havde det her lille program. Og det kan betyde, at nogle gange så kommer du til at trykke på CCleaner, uden at det nødvendigvis er Piriform, du kommer ind til. Og på den måde, der kan man godt blive lidt vildledt, man kan komme på afveje. Så vær sikker på, at når du nu skal hente CCleaner ned, at det så også er Piriform, som du går ind på for at hente CCleaner ned. På den måde, så er du sikker på, at du ikke får hentet et eller andet alternativt ubehageligt program ned på din computer. Men jeg kan altså se her, at det er Piriform, jeg henter CCleaner ned hos. Og nu er jeg herinde, og jeg kan vælge mellem 3 forskellige udgaver af CCleaner. Der er CCleaner Free, og det betyder altså, at det er en gratis version. Den kan være med til at gøre din computer hurtigere, og så kan den beskytte din privacy. Og privacy i denne forstand, det vil jo så være, at programmet kan sørge for, at der ikke er alle mulige skadelige filer, der lægger sig på din computer. Man kan betale sig fra at få nogle flere, eller ikke fra, men man kan betale sig til at få nogle flere features i programmet. Og det har jeg altså valgt at gøre. Det koster cirka 20 euro. Og det er forholdsvis billigt for et program, der kører af sig selv, og faktisk er med til at sørge for, at din computer ikke bliver belastet med alle mulige unødvendige filer. Men lige her vælger vi altså den gratis version, og vi vælger at downloade den fra FileHibo. Man kan også vælge fra download.com eller Piriform selv. Jeg henter den bare ned for den første. Det er FileHibo. Og vi kan nu se her, at vi er inde på filehibo.com. Og der er jo så en masse ting, som man hurtigt kan blive lidt forvirret af, hvis man ikke er vant til at være på den her slags sider. Mit trænede øje, spotter straks, at der heroppe på den grønne knap står Download Latest Version, og det betyder altså, at det er her, vi henter den seneste version af CCleaner ned. Så det vil jeg gøre. Trykker på linket, og jeg bliver fortalt nu, at mit program er i gang med at blive downloadet. Og det kan jeg så ved selvsyn se hernede i venstre hjørne i Chrome-browseren, at den henter altså CCleaner Setup-filen ned. Jeg trykker på filen, og den skulle meget gerne om lidt gå i gang med at installere sig selv. Ja,
Her kommer der så en sikkerhedsadvarsel op, og jeg vælger at køre programmet, eftersom jeg er ret sikker på, at det er det helt rigtige program, jeg har fat i. Og jeg installerer programmet, og jeg vælger at fjerne fluebenene i de fleste af de her små bokse, lige bortset fra, at jeg gerne vil have, at programmet søger efter opdateringer helt automatisk. Det tager et øjeblik, og så er programmet sådan set installeret på vores PC. Jeg har ikke noget behov for at se versionsnoterne, så jeg lader blot fluebenet sidde i start cleaner, afslutter, og det betyder så, at cleaner starter op her. Jeg bemærker her, at jeg gerne vil have renset min computer. Nu er det sådan, at jeg jo har den professionelle version, og det vil sige, at min computer sådan set er renset allerede, eftersom jeg har bedt programmet om at rense computeren hver gang, at min browser lukker ned. Men for at vise, hvordan det fungerer, så fortæller den altså her, det er de her flueben, der ligesom indikerer, hvad det er, at den renser ud i. Og umiddelbart er der ikke noget behov for, at man fjerner eller tilføjer nogle flueben. Den er sådan set ret godt dækket ind med de standardindstillinger, den er sat til. Så analyserer vi, og det gør vi på den her knap her. Programmet analyserer nu og fortæller lidt om, og den beder sig om at få lukket Google Chrome. Det er browseren, der skal lukkes, for ellers så kan den ikke rense de forskellige filtyper, som Google Chrome benytter sig af. Og nu fortæller den, at hvis jeg trykker kør rens, så fjerner den 9,9 megabyte, og afhængig af, om du nogensinde selv sørger for at rense ud den slags, så kan den altså frigive helt utrolig meget plads på din computer de første gange, du benytter dig af CCleaner. Jeg siger kør rens, og CCleaner renser, og den har så fjernet 3 megabyte, hvilket ikke er ret meget, men det er jo altså også fordi, at jeg benytter programmet og har benyttet det længe, og har sat den til selv at rense hver gang, at Google Chrome lukker ned. Så nemt kan det altså gøre. Der er nogle forskellige værktøjer herinde. Der er også afinstalleret programmer, og der er en lille oversigt her, eller øverst, hvor jeg kan se, at jeg kører Windows 7, en 64-bit version. Det er en AMD Phenom processor, jeg har. Der er 8 GB RAM på min computer, og jeg har et grafikkort, der hedder AMD Radeon R9 200 Series. Og det er sådan en lille information, der kan være meget rar at komme hurtigt til ved at starte CCleaner professionelt op. Jeg kan også gå ind i registreringsdatabasen, og registreringsdatabasen den indeholder som regel en hulens masse filer, også gamle filer, unødvendige filer fra de programmer, du har hentet ned på din computer, og som du måske efterfølgende har slettet. Og det er altså nogle filer, som ligger og optager noget plads, og kan være med til at også gøre din computer langsommere. Og der kan jeg så vælge hernede at bede CCleaner om at scanne efter problemer. Og den finder så en masse af de her filtyper, der ligger og optager plads. Og når den har fundet alle de filer, så kan jeg så vælge at udbedre valgte problemer. Det vælger jeg. CCleaner kommer så med den her lille forespørgsel, om den skal lave en sikkerhedskopi af ændringerne i registreringsdatabasen. Og ja, hvorfor ikke? Jeg siger ja til det, og gemmer den under dokumenter. Og da jeg så har gemt den, så beder jeg den så om at udbedre alle valgte problemer. Og det er den så i gang med her. Og man kan se, at der er en hel del gamle små ved ikke om de er, men det er i hvert fald en gamle filtyper, som der ikke er behov for mere i registreringsdatabasen. De optager bare plads. Det gør de ikke mere. Nu er de væk. Og det er altså CCleaner et ret nemt program at gå til. Det er hurtigt at hente ned. Det kører enormt smertefrit og er lige til at gå til. Det var simpelthen lidt om CCleaner.